På skolerne, der blev lovet bedre tider på dagens pressemøde. Også sygehusene får et milliardløft, og også her er pengene hårdt tiltrængt. Kun hvis der er vores vindue, hvis man På ortopædkirurgisk afdeling på Odense Universitetshospital vises pengene velkomne. Så sætter det som ikke kan vide det. Det er ikke til vores nye. Men selvom 50 milliarder kroner er et svimlende højt beløb, så er afdelingens sygeplejersker alligevel ikke imponeret over 2015-planen. Og det er jo sådan, det er sådan, altså jeg kan tælle mig så over 30, jeg synes, det kunne være rigtig, rigtig hyggeligt, hvis det synes, det er sjovt. Nå, Helle Thorning-Schmidt, vi kan høre indslaget her, så skal der pumpes masser af milliarder ind i nedslidte skoler. Du som arbejder for en støtte offentlig sektor, er du er glad? Jamen, det er klart, at det her det lyder som et svimlende milliardbeløb, men det er forventet over 10 år. Og jeg synes også, det er fint, at vores børn nu kan få ordentligt toiletforhold og gode faglokaler til deres undervisning. Men det her det er jo for let, og det er for sent, så jeg kan ærligt talt ikke finde op til, hvad der er imponeret. Men Helle Thorning, skattelettelser og velfærd, og så ovenikøbet fuldt finansieret.